Sådan. Så skulle det være i orden, det hele. Ja. Men altså, og med hensyn til diskussionen, skal jeg også lige sige, at jeg har slået den der lille chat-funktion til, så når vi kommer dertil, så kan I jo bare lige sætte et kryds, eller skrive et spørgsmål, eller også bare tale. Så tager vi det derfra. Men altså, med den her tidsramme, så skulle mit oplæg jo nok have heddet nogle tendenser i dansk samtidslitteratur, i stedet for tendenser i dansk samtidslitteratur. Det, jeg har tænkt mig at gøre, er at tale om fire tendenser, som jeg vil eksemplificere med, hvad skal man sige, med et værk per tendens. Og med nogle sekundære litterære kilder og nogle teoretiske referencer. Og det er sådan her programmet, som jeg tænker, det ser ud. Altså for det første vil jeg gerne sige lidt om kropsmaterialistisk samtidslitteratur, eksemplificeret med Hanne Højgaard Wiemuses HHV Frischhavn, eller hvordan man nu udtaler det, Dødsknaldet i Amazonas fra 2019. Så vil jeg gerne sige lidt om samtidslitteratur, om prekariatet med Nikolaj Søjdens Bugemundet Gitterfisk, en prekær komedie fra 2018 som eksempel. Så om klimaorienteret samtidslitteratur med Thijs Ørntofts Solar fra 2018 som eksempel. Og så endelig om fabulerende samtidslitteratur med Jonas Eikas novellesamling Efter solen fra 2018 som eksempel. Jeg kunne selvfølgelig have inddraget nogle andre tendenser. Jeg kommer for eksempel ikke ind på den litteratur om migration og flygtningekrise, som også har været en markant tendens. Grunden til, at jeg slår ned på de her fire, er dels at selvfølgelig, at de har fyldt meget, men også at de sådan tilsammen beskriver en bevægelse fra, hvad skal vi sige, fra individniveau i den kropsmaterialistiske samtidslitteratur til et planetarisk niveau i den fabulerende samtidslitteratur. Og som sådan håber jeg, at de tegner et skaber et diversivt billede af samtidslitteraturen. Hvis der er tid, vil jeg afslutte med en kort afrunding, hvor jeg forsøger at trække nogle overordnede linjer igennem tendenserne. Men nu kan vi lige se, hvordan det går med tiden. Ellers er det også noget, vi kan vende tilbage til i diskussionen. Men for det første, den her kropsmaterialisme eller kropsmaterialistisk samtidslitteratur, det har været et af de meget markante fokuspunkter, kroppen, altså kroppen som begærende og som ekstatisk, som man ser det hos blandt andre Christina Hagen og Bjørn Rasmussen, kroppen som fødende og som omsorgsgivende, som man ser det hos, ja, hos ret mange faktisk, hos for eksempel Duplambeck, Cecilie Lind, og kroppen som skrøbelig og lidende, som man ser det hos blandt andre Amalie Schmidt og Kasper Erik. En fælles nævner for de her tre, hvad skal vi sige, kropslige situationer, altså ekstase, fødsel, lidelse, er med Olga Ravns ordvalg fra hendes debutdigtsamling Jeg æder mig selv som lyng fra 2012, at vi i dem oplever os selv som slaver af vores egen krop. Og den her slavetilstand er samtidslitteraturen i høj grad optaget af at formulere. Det kan måske nok undre lidt, for hvor i består det nye i den her erfaring, kan man nok spørge. Den må om noget være eviggyldig. Men det er den litterære fremstilling af den ikke. I hvert fald ikke en fremstilling, der går helt tæt på kroppen, som det er tilfældet i samtidslitteraturen. Det boom i dansk moderskabslitteratur, som vi for eksempel er vidne til i disse år, kan ses som et svar på en decideret mangelsituation. Skønlitteratur om amning, anyone, skrev Olga Ravn i et Facebook-opslag i 2016,
utvivlsomt, fordi det var det, hun lige stod og havde brug for. Og nu, 5 år senere, er der nok at tage af, kan man sige. Interessen for kroppen i samtidslitteraturen skal ses i sammenhæng med en generel, hvad skal jeg sige, sådan indlemmelse af grænseoverskridende, tabuiserede erfaringer og grimme følelser i samtidslitteraturen, der måske således kan bidrage til at, hvad skal vi sige, sådan, udvide normalitetens domæne. Inden for den del af litteraturvidenskaben, der har beskæftiget sig med kroppen som tema, har især den konstruktivistiske kønsforskning i en årrække været dominerende. Særligt queer-teorien, og særligt under indflydelse af den amerikanske filosof Judith Butlers banebrydende bog, kan man mildt sagt godt sige, Kønsballade eller Gender Trouble fra 1990, der bliver oversat til dansk i 2010. Butlers slagkraftige synspunkt, som I jo utvivlsomt godt kender, er jo det her med, at køn ikke er en stabil identitet, hvad skal vi sige, sådan fra hvilke vores handlinger udgår, men en identitet, der bliver til gennem en stiliseret gentagelse af handlinger. Og de her gentagende identitetshandlinger skaber så en illusion om et stabilt køn. Man har ikke en kønsidentitet, altså man gør en kønsidentitet gennem performative handlinger, som man selv og omgivelserne bekræfter. Hvis det er tilfældet, og det er i yderste instans Butlers pointe, som man også kan se i undertitlen på hendes bog, så er det ifølge Butler muligt at have, hvad skal vi sige, et mere fleksibelt forhold til kønnet, ved simpelthen at begynde at gøre det på måder, der ikke peger i en enkelt retning, men i flere forskellige retninger. Selvom den her konstruktivistiske kønsforskning har bidraget i høj grad til at rykke ved, hvad skal vi sige, sådan undertrykkende forskrifter for, hvordan man gør køn korrekt, er den også blevet anklaget for at fjerne fokus fra netop kroppens materialitet. Kroppen bliver i den her tankegang, så at sige, sådan en blank tavle, som kønnet kan gøres på. En kønsforsker, Vicky Kirby, har anklaget den konstruktivistiske tankegang for at være decideret somatofobisk, som hun siger, altså præget af en berøringsangst for kroppen i dens konkrete materielle kødelighed. Som Butler skriver, så er vores kropslige erfaring altid formet af kulturelle værdier og normer, men kroppen udfører, som vi jo alle sammen godt ved, spontane handlinger, som nok så mange værdier og normer ikke kan forhindre den i at udføre. De her spontane handlinger ser en anden kropsmaterialistisk tænker, nemlig Elizabeth Grosch, kropsvæsker som kardinal eksempel på. Hun skriver, det er det andet citat her, kropsvæsker flyder, de siver, de infiltrerer, kontrollen over dem er betinget af vaksomhed og er aldrig garanteret. Således afslører de en vis irreduktibel materialitet, de forsikrer om kroppens første prioritet i forhold til subjektiviteten. Så altså her ser vi en decideret omvending af kønskonstruktivismens forhold mellem, eller det forhold mellem krop og subjektivitet, som kønskonstruktivismen beskriver. Kropsvæsker, dem er der
mere nok af, kan man roligt sige, i Hanne Højgaard Vig Moses roman HHV Frederikshavn, eller Frederikshavn fra 2019. Den er også udstyret med undertitlen Dødsknaldet i Amazonas. Der er jo sådan virkelig sådan leder tankerne hen på sådan virkelig billig kiosk-litteratur. Og det er Vig Moses roman ikke just. Den er noget rod, for at sige det mildt, men noget rod på en meget produktiv måde. Romanen kredser i sit sammensatte og fragmenterede forløb om hovedpersonens oplevelser med blandt andet kultursammenstød, stalking, overgreb, begær, psykisk sygdom og sammenbrud på en måde, hvor det hverken er klart, hvad sammenhængen er mellem de her fænomener, eller hvordan man kan adskille dem fra hinanden for den sags skyld. Det er også ret uklart, hvem hovedpersonen egentlig er. Altså, hun bliver på skift omtalt som Hanne Højgaard Vig Mose selv, som Hanna, som Anne Virmusch, som Anne, som Anita, som Anna fra Frau Eirabakke og fra Anna Viemusa. Som I kan se, så er der noget gennemgående i alle de her aktualiseringer af karakteren. Men der er virkelig også meget, der er foranderligt i de her aktualiseringer. Når karakteren er i Amazonas, eller i Peru, så hedder hun Anita. Og beretningen om, hvordan den unge, nævenyttige og desperate antropologistuderende Anita rejser til Peru for at gøre en forskel for de indianske samfund. Det er sådan en spinkel rød tråd igennem romanen. Bag Anitas sådan naive, filantropiske forestilling ligger en helt anden kropsmaterialistisk motivation for rejsen, nemlig, citat, at få kontakt til mit blod, der rasede forfærdet og forurettet rundt i min krop. At komme ud af mig selv, som det hedder. Og ud af sig selv, det kommer hun, må man sige, eller noget kommer i hvert fald ud af hende. Da hun vender hjem, så lyder det sådan her, citat, mit underliv og mine ben var et rod, da jeg kom hjem. Ildelugtende grønt udflod fra skeden på underbenene og anklerne, overfladen af fødderne, piblede og flød betændelsen frem fra et stadig mere ømt og bebyldet kraterdomineret landskab. Kroppens materialitet har altså overtaget hele Anitas eksistens ved hendes hjemkomst. Grunden til, at hun kommer hjem i den her tilstand, det er lidt svært for både Anita og læserne at få greb om, men hun bliver sådan gentagne gange, viser det sig, udsat for grove seksuelle overgreb af sin rejsefører. Men hun beskriver også, hvordan hun om natten, citat, hyldede sig ind i hans klynkende, stødende krop. Jeg gav mig, stønnede, spændte op, følte mig i live. Jeg blev så liderligt ængstelig, når han var ude af syne. Altså tvetydigheden angående forholdet mellem tvang og trang, her fremhævet ved det her oxymoron, liderligt ængstelig, er karakteristisk for beskrivelsen af seksuelle handlinger i værket. Samtidig er der ikke tvivl om, at det her det er en beskrivelse af en traumatisk oplevelse, hvilket sådan på stilistisk niveau kommer til udtryk i den nærgående, genoplevende og hakkende form, der mimer den kropslige effekt, mindet om oplevelsen hensætter fortælleren i. Nu vil jeg gå videre, og sådan kommer det til at gå sådan i rask trav til samtidslitteratur om prekariatet. Det er en af det postindustrielle samfunds grundforestillinger, at, citat, det ikke længere giver mening at tale om klasse, skriver Niklas Freisleben Lund
i en artikel fra 2016, der hedder De fremtidsløse tager ordet. I opposition til den her grundforestilling, altså om at klasse findes ikke længere, at vi lever i et klasseløst samfund, henviser begrebet prekariatet, som jo er en hybrid af prekær, skrøbelig og proletariat, til en ny klasseformation, hvis fremvækst er forbundet med udviklingen af den såkaldte konkurrencestat, hvor politiske reformer, ikke længere begrundes i forestillingen om ligestilling og sikkerhed, som i velfærdssamfundet, men i effektivitet og konkurrenceevne. Prekariatet er en voksende gruppe af mennesker, hvis liv er prekært, det vil sige skrøbeligt og uforudsigeligt, fordi de i særlig grad er ofre for den politiske fokusforskydning, som bevægelsen fra velfærdsstat til konkurrencestat medfører. De har brug for den beskyttelse, som velfærdsstaten tilbyder, og er ikke interessante for konkurrencestaten som andet, kan man sige, end en potentiel ressource, der kan udnyttes. Det, der er særligt ved prekariatet som klassebegreb, og særligt interessant, kan man sige, er, at det går på tværs af eksisterende begreber som underklasse, arbejderklasse, middelklasse. Altså både den arbejdsløse kontanthjælpsmodtager, den ufaglærte sæsonarbejder, den projektansatte akademiker, tilhører sådan set prekariatet. Det, der forener dem, er ifølge den britiske sociolog Guy Standing, som er, hvad skal vi sige, sådan, den primære teoretiker bag det her begreb. Det, der forener dem, er deres skrøbelige tilhørsforhold til arbejdsmarkedet. Deres ansættelsesforhold, hvis de har et, er usikkert, kortvarigt og uden store karrieremuligheder. Og det har selvfølgelig betydning for prekariatets livsomstændigheder generelt. Prekariatet har ringe muligheder for at etablere sig på boligmarkedet, for eksempel, for at stifte familie. I det hele taget ringe muligheder for at foretage de skridt, der i sådan vores vante forestillinger forankrer eksistensen, kan man sige. Man kan måske sådan kritisere Guy Standings forståelse af prekariatet for at være for bred. For selvom kontanthjælpsmodtageren, sæsonarbejderen og akademikeren er fælles om at befinde sig i en prekær økonomisk situation og have et prekært tilhørsforhold til arbejdsmarkedet, så forestiller vi os nok, at for eksempel akademikeren kan trække på flere sådan sociale og kulturelle ressourcer, end de to andre kan. På den anden side kan man så sige, kan man jo nemt forestille sig, at de her ressourcer, de kan forvandle sig til en byrde, når man er vidne til, at for eksempel en lang uddannelse alligevel ikke kan hjælpe en ud af en prekær økonomisk situation. Altså, jeg tror, der er sådan to, hvad skal vi sige, klynger af litteratur om prekariatet, samtidslitteratur om prekariatet, altså i såkaldt, sådan ghetto-litteratur, for eksempel Yahya Hassans værker eller Morten Papes, så konfronteres vi med en prekarisering af livet med en social og kulturel slagside. Altså skrøbeligheden angår i dem ikke blot karakterernes ansættelsesmæssige vilkår, men også deres familiære relationer, deres boligsituation, deres uddannelsesmæssige forhold, det hele, kan man sige. De er udsatte på alle parametre, og alle parametre påvirker gensidigt hinanden i en negativ retning. Men man kan også forbinde Standings begreb med andre typer af litteratur, der ikke er
skrevet fra, hvad vi traditionelt forstår som et underklasseperspektiv. Og det gælder for eksempel nogle altså sådan kunstnerromaner, som for eksempel Luna Aburas Føtexøen, hendes debutroman fra 2011, mener jeg. Og det gælder også for Nikolaj Søjtens Bugmundede Gitarfisk fra 2018, som jo faktisk bærer genrebetegnelsen en prekær komedie. I de første linjer af Søjtens roman hører vi om hovedpersonen Stefan, at han, citat, havde stået i køkkenet og var blevet, ja, hvad skulle man kalde det, needy. At være needy eller ja, trængende, det er et meget rammende udtryk for Stefans oplevelse af at befinde sig i en prekær livssituation. Han er i 30'erne, han har 3 børn sammen med Nete, han bor på Frederiksberg i en lejlighed og tilhører den kreative klasse. Han har opgivet en lovende akademikerkarriere for at blive digter, og det er sådan set indtil videre gået godt. Men nu begynder omstændighederne sådan at stramme til omkring det her selvrealiseringsprojekt. Hans kontakt til forlæggeren og ven Kalle er blevet mere og mere sporadisk, i takt med, at Kalle har fået travlt med yngre og mere lovende digternavne. Hans legatmidler, de er sluppet op. Han er ikke blevet inviteret til at deltage i projektet Vinterstemmer, som en af landets 100 mest fremtrædende digtere, og værst af alt, så skriver han simpelthen ikke særlig meget mere. I citatet her, det her med, at Stefan havde stået i køkkenet og var blevet needy, handler hans oplevelse om at være trængende. Det handler om hans sådan, seksuelle understimulering i forhold til Nete, men generelt lider han under den, hvad skal vi sige, sådan vigende anerkendelse, som han modtager fra sine omgivelser. Han befinder sig altså i en vældig sårbar situation, men han er også pinligt bevidst om det, og han forsøger at dække over det. Og altså Søjden, han er næsten sådan ondskabsfuld præcis i sin udstilling af, hvordan det her det kompleks, det kommer til udtryk på et sådan mikrosocialt niveau. Som for eksempel i en mailtekst, som den her, som Stefan sender til Kalle, som jo altså er hans forlægger og ven, hvor han skriver, hey gamle dreng, hvad sker der? Er du helt underdrejet eller hvad? Kunne det være fedt, hvis du lige gav lyd? Går og bliver helt bekymret. Kram fra Stefan. Nidi er faktisk oprindeligt en advarsel, som Kalle bruger, som er myntet på stemmen i Stefans digte, altså hans stemme må ikke blive needy, som Kalle siger. Men Stefans påtrængende oplevelse er at være trængende anerkendelsesmæssigt. Det kommer så fint til udtryk netop på stemmeniveau i mailen her, i overforbruget af spørgsmål og udråbstegn, og i den sådan lidt for påtaget, henkastet stil. Søjten, han slipper virkelig ironien løs, kan man sige, i den her roman. Han er sgu en sjov forfatter, det er han altså. Sådan bare sjov, på gammeldags måde sjov, haha sjov. Og han slipper virkelig ironien løs i udfoldelsen af plottet i Bugmundede Gitarfisk. Det er en ironi, der ikke blot retter sig mod Stefans håndtering af den prekære livssituation, han befinder sig i, men også mod hele den sociale industri, der omgiver prekariatet, kan man sige. Stefan, han mister sin dagpengeret, og presset af Nete, så lader han sig involvere i en konsulentvirksomhed med det virkelig sådan fælt ufølsomme navn Stresskompaniet, som er finansieret af A-kassens InnoBooster-pulje. Virksomheden den ledes af en tidligere studiekammerat, som Stefan altid har opfattet som mere needy, end han selv er det.
Men som det er sket for den her studiekammerat, så ender romanen faktisk med, at Stefan han hæves ud af sin prekære livssituation ved at blive ansat af A-kassen til at aktivere mennesker, der befinder sig i den samme situation, som man selv gør det. Altså, så på den måde holdes det her prekariatets hamsterhjul i bugemundet gitterfisk i gang, kan man sige. Så det var samtidig litteraturen om prekariatet. Jeg springer så over til klimaorienteret samtidslitteratur. Det er selvfølgelig ikke et nyt fænomen, kan man sige, at dansk litteratur beskæftiger sig med natur og klima. Det man kan iagttage nu, er, at de her emner, de igen har indtaget litteraturen, og at samtidslitteraturen beskæftiger sig med dem på en anden måde, end man tidligere gjorde det. I det, der efterhånden er blevet et meget, meget kendt og meget brugt citat eller tekststykke, så skriver Lars Gennebach i digtsamlingen Øvelser og rituelle tekster fra, den blev udgivet nytårsdag i 2010, der skrev han, citat, digtning, der ikke beskæftiger sig med menneskelighedens største trussel, KK, klimakrisen, er ikke værd at beskæftige sig med. Fordi alt andet er at spille violin, mens skibet går ned. Slut, punktum finale. Den her bog, den måtte man kun købe, hvis man samtidig forpligtede sig til kun at købe grøntsager de følgende 5 dage. På den måde så blev Skinnebachs dækning sådan en aktivistisk praksis. I det efterfølgende 10 år, altså i de 10 år, der er gået siden, er klimakrisen rykket øverst på den litterære dagsorden, kan man sige. Og måske i sådan en grad, at litteratur, hvor naturen på mere sådan traditionel vis fremstår som et bagtæppe for menneskelige handlinger, den kan næsten sådan fremstå mærkeligt anachronistisk nu. Martin Gregersen og Tobias Skiveren, to meget dygtige unge litteraturforskere, de beskriver i bogen Den materielle drejning, natur, teknologi og krop i nyere dansk litteratur fra 2016, hvordan man kan skelne mellem tre sådan forskellige grundlæggende natursyn inden for det, vi kalder økokritikken og økolitteraturen. Nemlig som mellem naturen som henholdsvis det halve, som det hele og som intet, som de siger. Det kræver vist en lille forklaring. Altså inden for det første natursyn, hvor naturen udgør det halve, så har mennesket med sin instrumentelle tankegang placerer sig på den, hvad skal vi sige, forkerte side af et absolut modsætningsforhold mellem naturen og kulturen. Inden for det andet natursyn, hvor naturen udgør det hele, så er mennesket en del af den organiske helhed, som naturen udgør på lige fod og under de samme betingelser som alt andet skabt. Og inden for det tredje natursyn, som nok er det, der er vanskeligt lige at få hovedet ret omkring, hvor naturen er intet, er mennesket derimod infiltreret i noget, som er uden mening, som er uden helhed, som er uden sammenhæng, og som ikke længere rigtig hedder naturen. Og det er det her tredje natursyn, den såkaldte mørke økologi, der især har vundet indpas i den klimaorienterede litteratur i dag. En af de mest kendte eksponenter for den, eller nok den mest, det er filosofen Timothy Morton, der erstatter naturen med et som begreb med hvad han kalder the mesh. Som vel ikke kan oversættes bedre end til trådnettet på dansk. Det formulerer han i bogen The Ecological Thought fra 2010. Begrebet henviser til en forestilling om, at alle organiske og uorganiske ting er forbundet
med hinanden på tværs af tid og rum. Alt befinder sig på samme plan. Intet er selvberoende. Der er ikke nogen forgrund, der er ikke nogen baggrund, der er ikke nogen centrum, der er ikke nogen periferi. Altså et hvert punkt i The Mesh er på samme tid begge dele. Så hvis I forestiller jer sådan et stort trådnet, hvor der ligger ned, og hvor alt ligger i det samme niveau, og hvor alt er forbundet med hinanden, så har man, kan man skabe sig sådan et billede af The Mesh. Siden slutningen af det 17. århundrede har vi, ifølge Morten, holdt naturen op for os selv som en slags idealiseret spejl af vores egen tid. Altså for eksempel kan vi i ideen om den uberørte vildmark se et spejlbillede af den private ejendom og påbud om ikke at betræde græsset. Og Morten, han argumenterer for, at det netop er den her forestilling om en sådan en ansigtsløs og generøs moder natur, der har været forudsætning for, at vi har udpint og udnyttet jorden, som vi har opfattet som et sådan et uudtømmeligt forråd af ressourcer. Og forestillingen om The Mesh, altså det han bruger den her forestilling til, det er at sløre det her spejlbillede, kan man sige. The Mesh, fordi altså, The Mesh, den implicerer sådan, den her tankegang implicerer et tab af et, hvad skal vi sige, et fast referencepunkt, som vi kan forholde os til naturen som noget andet end os selv med udgangspunkt i. Med et af sine mange sådan manende billeder, dem har han en del af, så beskriver han, hvordan vi, når vi skyller ud i toilettet, så forestiller vi os, at vandlåsen fører vores efterladenskaber bort i en helt anden virkelighed, der er sådan ontologisk, værensmæssigt, er fuldstændig fremmed for os, og som, ja, som vi overhovedet ingen kontakt har med. Men sådan er det bare ikke. Altså, alt findes i den samme verden, på det samme niveau, uden nogen ontologiske vandlåse. Der eksisterer ikke noget borte, hvor vi kan gemme vores atomaffald, for eksempel. Vi er smurt ind i det hele tiden. Der er tydeligvis en hel del danske samtidsforfattere, der har læst Timothy Morton. Det gælder blandt andre Theis Ørntoft, der sammen med Skinnebak stiftede bandet Klimakrisen, der laver soundtracket til din ukuelige dumhed, som man kunne læse på bandets blog. I Ørntofts roman Solar fra 2018 tænker jeg-fortælleren, der hedder Theis, på et tidspunkt, citat, af og til forstår man ikke de tanker, man selv tænker med, de stemmer, man selv taler med. De løber udenom viljen, gennem hovedet og fortsætter ud af munden. Og den her forestilling om subjektet, om jeget som sådan en slags friktionsløst transitsted for alt, hvad der findes omkring det, den uddybes lidt senere i romanen, hvor han skriver, spørgsmålet, hvem er jeg, er ikke et psykologisk spørgsmål, sådan som folk så længe gik rundt og troede. Det er et planetarisk spørgsmål. For ligesom træet har rødder i sine omgivelser, ligesådan har jeg selv. Også jeg er noget værd, teknologien, kulturen, historien og biologien løber igennem. Altså, det hele suser igennem os. Det er også en forestilling, som vi finder i Ørntofts digtsamling digte 2014, hvor man har nogle formuleringer, der lyder stort set ens. Hvad er jeg gennemløbet af, spørger Ørntoft. Og så følger ellers en meget kaotisk liste, der sidestiller sådan både materielle og immaterielle flygtige og substantielle, nære og fjerne påvirkende faktorer. Altså selv de af vores sådan, hvad skal vi kalde det, sådan dispositioner, som vi normalt opfatter som
allermest karakteristiske for os selv, bliver i det her perspektiv et resultat af en helt uoverskuelig infiltration af påvirkninger fra bakterier, fra politiske ideologier, fra sidemandens kropssprog i bussen, fra vind og vejr. Det relevante spørgsmål at stille er derfor ikke det psykologiske eller eksistentielle, hvem er jeg, men det ontologiske, hvad er jeg egentlig for noget? Det er den ene pointe. Den anden er, at det her spørgsmål er fuldstændig umuligt at besvare, fordi der ikke gives et punkt, hvorfra de her påvirkninger af jeget kan overskues, og hvorfra de kan analyseres. Jeg fatter ikke en bønne, siger Theis, citat. Og det er en meget præcis beskrivelse af oplevelsen af at befinde sig i The Mesh. Man er fuldstændig infiltreret i noget, som man overhovedet ikke kan overskue. Sådan er vores forhold til naturen i dag, ifølge Morten og ifølge Theis Ørntoft. Og så endelig til den sidste tendens, jeg vil tage fat i her, nemlig det, jeg kalder sådan fabulerende samtidslitteratur her, som måske er den sådan mest overraskende nye tendens, synes jeg selv i hvert fald. Det er sådan altså tilbagekomsten af, hvad man med en samlet betegnelse kan kalde for fabulerende samtidslitteratur, som altså er ja, fremtidslitteratur, for nu ikke at sige science fiction, magisk realisme, mytologisk litteratur, der trækker på populære litterære genre som science fiction og som fantasy litteratur. Det er en tendens, der står i særdeles stærk kontrast til den strømning af autofiktion, eller hvad der i Norge bliver kaldt for virkelighedslitteratur, som jo har fyldt så meget i nordisk litteratur i de sidste 10 år ellers. Altså her har vi noget helt, helt, helt andet. En række forfattere har i hele deres forfatterskaber skrevet den her fabulerende litteratur. De gælder for eksempel for Peter Adolfsen, for Kasper Colling Nielsen, indtil han blev embedsmand, og for Dennis Gade Kofod. Mens andre forfattere i nogle af deres nyeste udgivelser skriver sig ind i tendensen. Det gør Olga Ravn for eksempel i romanen De Ansatte, en arbejdspladsroman fra det 22. århundrede fra 2018. Og det gør Jonas Eika med novellesamlingen Efter solen fra 2018 også, som han jo har... Jonas Eika har jo fået en lang, lang række priser for den her... novellesamling, først og fremmest og rimelig uhørt for så ung en forfatter, Nordisk Råds Litteraturpris i 2019. Eika er en stærkt politisk engageret forfatter og har især været kritisk over for den danske asylpolitik, og I kan nok huske det her med, at han i forbindelse med prisoverrækkelsen, som jo blev overværet af alle de nordiske statsminister, inklusive Mette Frederiksen, holdt en takketale, som sluttede med ordene: i Danmark er racismen både kulturel og juridisk. I Danmark har vi statsracisme, som man sagde. Efter solen, hans novellesamling, er en særegen bog. Den består af 5 lange noveller, og 2 af dem er forbundet. Den er i ret høj grad sådan karakterdrevet. Og på bagside af teksten står der om de her karakterer, citat: vidne eller uvidne deltager de alle sammen i afviklingen af denne verden, i forberedelsen af den, der skal komme. Det er ikke en dystopisk fremtid, men en dystopisk samtid, novellerne handler om. Og de temaer, der tages op i novellerne, de kan genkendes fra samtiden. Det er sådan noget som finansiel spekulation, det er varegørelsen af mennesket, de handler om, det er sexturisme og de kummerlige forhold, som samfundets udstødte lever under. Men det er et billede af samtiden, som vi konfronteres med i en let fordrejet form, kan man sige.
Og i den forstand, så kan indledningen til bogens første novelle, der hedder Alvin, den kan læses som sådan en lille poetik. Det er den, jeg har her. Det ubehagelige ved døsen, hvor I er genoplevet disse rejser, det feberagtige, var, at den glæder afsted lige på overfladen af søvnen, som på et lavtryk, en zone, hvor jeg hele tiden havde en vag perception af den oprindelige flyrejse, den jeg var på nu, og som derfor gemte sig et sted under eller bagved. Og altså, det er lige præcis, synes jeg, den her fornemmelse, man også sidder med, når man læser de her noveller, at sådan en let fordrejning af verden, som vi kender den, der skaber en fornemmelse af, at den, og det gør den også nogle gange, sådan åbner sig op for pludselige indslag af noget helt uventet. Altså, vi ved aldrig, hvad der kommer til at ske på næste side. Vi er aldrig rigtig sikre på det. Det er jo noget af det, der er karakteristisk for generelt for fremtidslitteratur eller science fiction. Genrens sådan vigtigste effekter er ifølge den amerikanske litteraturteoretiker Brian McHale, er, at den leder frem til, hvad han kalder en kognitiv fremmedgørelse, altså hvor hos læserne i forhold til den foreliggende virkelighed, at vi som læsere, altså når vi præsenterer for de her forestillede virkeligheder i fremtidslitteraturen, sådan opnår et, hvad skal vi sige, sådan et relativistisk forhold til den virkelighed, vi til daglig går færdes i, fordi vi indser, at den faktisk kunne være anderledes, end den er. Og på den måde kan den her fremtidslitteratur anspore til forandring, kan man sige. Genren har i den forstand et politisk potentiale, og det er nok noget af det, der gør den attraktiv for en forfatter som Aika. Du kan se, at tiden er ved at løbe ud, min taletid. Jeg gør lige det her om den fabulerende samtidslitteratur færdig hurtigt. I fremtidslitteraturen, så markeres forskellen til den eksisterende virkelighed ofte via et såkaldt novum, som jo er latin for ny ting. Et novum, det er et tankeeksperiment, et sådan et hvad nu hvis element i litteraturen, der sådan jo ofte tager form af sådan helt konkrete objekter, som for eksempel en tidsmaskine, som vi kender fra science fiction. Der optræder også nogle nova i Eftersolen, men de har sådan en mystisk, mærkelig indadvendt beskaffenhed. I novellen Rachel Nevada er den 80-årige Antonio, han er sammen med sin kone flyttet til en ørkenflække, der hedder Rachel, efter deres døtres død, og her bor de i en autocamper. Mens Antonios kone, hun bruger sådan mere og mere tid i den lokale UFO-klub, så straffer han alene rundt i ørkenen, så opdager han sådan et stort, ja, hvad er det for noget, et brummende mineral, der måske kommer fra det ydre rum, og som har sådan det påvirker alt levende omkring dem, det tiltrækker alt levende omkring dem, alle planter og dyr søger hen imod det her mineral og klynger sig op af det. Og også Antonio, han opfyldes af tanken om at forenes med mineralet, at ånde igennem det og tale igennem det. Og i hvad Thue Andersen Nexø, Erik Skjøm Nielsen og Kisaj Ulrikke Rute Mogensen karakteriseret som nok den mest ubehagelige og intense scene i ny dansk litteratur, så skærer han simpelthen sit luftrør frit og forbinder det via et mundstykke med det her mineral. Her kommer det sidste lange citat her. Men selv hvis han forestillede sig kød som en andens, var der noget umuligt ved at føre kniven. Noget virkelig uvirkeligt ved den målrettede bevægelse gennem lag på lag af menneskeligt kød. Ligesom synkron med sine arbejdende hænder, måtte han trække
må den række ud efter noget kommende med åben hånd, som når man vil røre ved regn og hente alt sit mod der. Det føltes som at lægge arbejdet i hænderne på en anden. Pludselig sprang luftrøret frem i det fedtede kød, udspillet og riflet af bruskringe. Altså den her beskrivelse, den er på samme tid meget præcis og svævende. Jonas Eike, han lærer os mærke tilstedeværelsen af en mulig verden med andre livsformer og andre fællesskabsformer end dem, vi kender fra en foreliggende verden. Men vi ved ikke, hvad der møder os i den her verden. Vi ved ikke, om den kan rumme os, eller den fører til vores undergang. Men hvad der står klart i Eikes noveller, det er i hvert fald, at længslen efter det her mulige fællesskab. I novellernes uvirkelighed, så fremstår den længsel som særdeles virkelig, må man sige. Og nu vil jeg stoppe med at tale og stoppe med at dele her. Nu skal jeg lige sådan her. Og så vil jeg også lige stoppe med at optage. Nu sidder jeg og roder rundt her.